apropos pinligt, kender I det, at man siger noget ud i lokalet, og så finder man ud af, at man er den eneste, der har det sådan, og så er det lidt pinligt? Sådan har jeg Foxy det ikke. Smager du aldrig selv på det, eller hvad? Nej, jeg smager det ikke på mig selv, men jeg har fået videre smager det? Godt. Det gør jeg ikke. Smager ikke på jer selv? Det plejer jeg færre at gøre. Ej, du skal da smage på dig selv. Altså, hvordan ved du ellers, du har menstruation? Hvad fanden bruger I så alle jeres skidesekret til? Altså, og olie og køkkenbord med, eller hvad? Altså.